Det er blevet tid til investorugen. Vi skal inspirere os omkring de investeringer, vi går og laver, og hvordan vi bruger vores tid som investorer, og også når vi måske har tjent nogle penge. 2022 har ikke været helt så nemt, hvad det angår, men hvem ved, om der sidder noget derude, der skal geninvesteres. Jeg har besøg af Lars Seier Christensen, og velkommen til dig, Lars. Mange tak. Vi laver to programmer. Vi tager først et program her om investeringsstrategien generelt, og så har jeg et program, jeg kalder Den Passionerede Investor, hvor jeg godt vil rundt i hjørnerne af en portefølje, som du jo har bygget. Ja. Men først og fremmest, jeg har taget to kopper med her. Jeg tog bjørnekoppen, The Bear, og du tog tyren, eller jeg gav den til dig. Og så siger du til mig, at du er lidt mere bullish end markedet lige i øjeblikket. Er det rigtigt? Jeg måske sige, at jeg er lidt mindre bearish end markedet, ikke? Fordi okay. Der er ikke mange, der sådan er decideret bullish i øjeblikket. Men jeg er ikke sikker på, at det bliver så meget værre. Altså, jeg synes, vi bliver lidt overfyldt med historier om, at nu skal det hele gå helt af pommeren til, og man skal altid være forsigtig med konsensus, ikke? Altså, fordi for det første ved man, at man skal være forsigtig med konsensus, fordi så er det ikke altid, det går sådan. For det andet, så ved vi også, at markedet har en tendens til at foruddiskontere økonomiske vendinger, så derfor vil man normalt se aktiemarkedet bundet noget tid før den reelle økonomi ligesom begynder at styrkes over omvendt. Den vil også toppe lidt før, at man ser recessioner og så videre. Og det hele samlede billede, det er nok, at jeg ikke tror, det bliver så forfærdeligt meget værre. Dermed ikke være sagt, at der ikke kan komme nogen sell-offs og så videre, men jeg tror egentlig ikke, og her kigger jeg mest på de store markeder, så USA især selvfølgelig, som driver meget af det. Jeg tvivler på, at vi ser nye lavder fra det, vi har set over de sidste par måneder. Og hvis vi gør, så tror jeg, det vil være relativt kortvarigt, fordi man skal også huske på, at inflation virker jo på flere måder. Det er klart, at når man hæver renten for at bekæmpe inflation, så er det mindre attraktivt at ligge i alle mulige former for afkastbærende aktiver. Men inflationen i sig selv har jo også en tendens til at understøtte pris per definition. Så når jeg siger, at vi ikke tror, det bliver så meget værre, så er det sådan i nominelle termer. Hvis du har købt på kurs 100, eller hvad ved jeg, og du så har kurs 112 måneder efter, så har du ikke tabt noget i nominelle termer. Du kan selvfølgelig godt have tabt noget i absolute termer, hvis alle de varer, du køber, er blevet 10% dyre. Ja. Så når jeg taler om det, så er det i nominelle termer, kurserne. Og vi er jo kommet ind i en ny økonomisk tid i hvert fald, eller på vej ind i den, tror jeg. Hvis du investerer i det, vi kan kalde det mere traditionelle marked, altså, hvad er det så, du kigger efter? Jamen altså, det er meget sjældent, at jeg investerer i de traditionelle markeder. Ja. Jeg har ligesom to dele af min portefølje. Den ene er ultrasikre ting, altså nærmest kontant eller noget, der ligner kontant. Og det har jo været en nem strategi et stykke tid. Den bliver lidt sværere, når man begynder at få inflation. Og så ultra risikofyldte investeringer, hvor jeg håber at ramme en ud af fem eller en ud af ti rigtigt, men den så gør op for de mange fejl, der altid vil være sådan. Og så har jeg jo en enkelt stor position i Parken Sport & Entertainment, som er en traditionel aktie. Jeg har også et par andre aktier, især ting, jeg har købt tidligere, som så er blevet børsnoteret, jeg stadigvæk har. Så jeg kigger egentlig mere på indekser. Jeg tror ikke så meget på at vælge individuelle aktier. En hver aktie har du en masse dygtige mennesker, der sidder og analyserer hele tiden, og du har nogle folk, der sidder inde i virksomheden og ved, hvordan tingene udvikler sig, også på gulvet. Og skulle jeg være meget bedre til at vurdere, om den her virksomhed er det dobbelt eller halve værd, tror jeg ikke rigtig på. Så jeg tror, hvis man investerer, skal man prøve at investere enten bredt, så man er sådan generelt i markedet, eller også så skal man simpelthen investere i et indeks, så man ved, man er i det brede marked. Ja, så bruger du nogle af dine, og man så må sige, sikre penge, bruger det måske forkert, du investerer nogle af dine sikre penge over i det, og får selvfølgelig også et return på dine unoterede investeringer. Lige for at tage den der sikre position, er der også obligationer i den, eller er det, altså? Nej, fordi jeg har længe haft en ubehagelig følelse med obligationer, og den er så først blevet virkelighed her de sidste. Men jeg har været skeptisk over for de meget lave renter i lang tid, og i en periode er det jo fortsat op, så der kan man sige, der har jeg ikke fået noget ud af det. Til gengæld har jeg så heller ikke taget nogen store tab nu, fordi jeg synes, renterne var kommet for langt ned for meget langsigtede obligationer. Så når jeg siger kontant, så mener jeg faktisk kontant. I visse scenarier har jeg ikke noget mod at have betalt negativ rente. Eller meget, meget kortfristede statsobligationer, altså noget 3 måneders tyske statsobligationer, sådan noget, som de facto også er kontant. Ikke? Jo.
Hvis vi ser inde i det segment, hvor man så, altså hvilke sektorer tror du på, at vil komme til at drive, hvis man ser på den måde på aktiemarkedet helt overordnet? Altså hvad er det for nogle sektorer, du vil holde øje med, hvis du var mere investeret i aktier, om man vil? Jamen altså, jeg er jo meget interesseret i teknologi generelt, fordi og databehandling og alle former for effektivisering af processer og så videre, også inden for blockchain, som vi måske kan komme ind på. De har jo fået rigtig klø, og det er egentlig meget berettet, fordi de var også blevet alt for dyre. Men der er også mange af dem, der efterhånden er ret attraktive, og som har interessante forretningsmodeller. Så jeg vil sige, at tech-markedet er nede jo 50-60-70% i mange tilfælde. Ja. Det begynder at se ganske interessant ud, fordi at vi på lang sigt vil blive ved med at forbedre vores hverdag med stadig mere teknologi, og vores processer med stadig mere teknologi, det synes jeg er... Altså det er så tæt på at være stensikkert, som noget kan være. Det er jo ikke ens tid med, at alle dem, der i dag laver de ting, nødvendigvis bliver gode investeringer. Men som sektor, så er det klart, at teknologi er meget stor indflydelse på vores hverdag. Det kan kun blive bedre eller værre, afhængig af, hvordan man ser på det. Og der kan man jo så gå ind, der er forskellige ETF'er, der kan være nogle IT security, der kan være nogle forskellige ETF'er, man kan gå ind eller fonde, så man er bredt eksponeret, ikke? Ja, der vil jeg sige, det er primært, fordi det er kommet rigtig meget ned, så hvis man kigger efter det kan godt være, at det kommer lidt lavere, men man får det i hvert fald billigere, end man gjorde for 12 måneder siden, lad os sige det på den måde, ikke? Og det er der jo mange, der siger, så tager jeg slet ikke bevæge mig, men det er jo klassisk fejl for investorer, at hvis ting piver opad, så skal man købe for enhver pris, og når de så pludselig er billige, så er der ingen, der tager røret med en lille tank, eller det er jo altså noget, man skal prøve at få taget ud af sit tankesæt, ikke? Fordi det er jo... Så er vi måske også nogen, der ikke er blevet helt så økonomisk uafhængige, så det vil sige, at nogle gange, når markedet er nede, så synes vi heller ikke, vi er så kontante, så vi kan kaste ting ind. Nej, det er klart, det er jo også en udfordring, hvis man har overgearet sig selv. Det er også en af grunden til, at jeg godt kan lide at have nogle kontanter på sidelinjen. Altså det er dels for den rene skære sikkerhed på den lange bane, men det er også fordi, at der jo opstår muligheder en gang imellem. Ikke? Og så er det meget rart at have noget tørt krudt. Men det siger jo næsten sig selv, at hvis en aktie kostede 100 for 12 måneder siden og kostede 30 i dag, jamen, så er det i hvert fald et bedre tidspunkt at købe den på nu, end det var dengang. Det er ikke ens med, at man nødvendigvis tjener penge på det, men det er i hvert fald en bedre forretning. Hvad vil din anbefaling? Kan man lave ud af 100 kroner? Hvor meget synes du, der skal stå kontant? Er det, Jamen, jeg kører med cirka 50-50. Okay. Men altså, jeg vil har ikke, du også en større... Men prøv at høre, jeg vil ikke anbefale min strategi til den gennemsnitlige investor, fordi grunden til, at jeg godt kan lide at have kontanter, dels at have noget tør krudt, hvis en særlig mulighed beviser sig, men også fordi, at jeg tager meget, meget store risici i min anden del af porteføljen, og det vil jeg bestemt ikke anbefale en gennemsnitlig investor. Og det er jo det, vi skal tale om i vores program nummer 2. Men hvis vi bliver i de konventionelle aktier, kan vi kalde dem, og måske også virksomheder i den sammenhæng, for det, så har du Parken Sport & Entertainment, er du store aktionær i, og den er der også nogle af vores medlemmer, der har aktier i. Kan du lige fortælle om det ejerskab? Hvorfor er du inde, og hvor ser du forretningen bevæge sig hen? Jeg skal jo være forsigtig, fordi jeg er insider i Parken, og det er et børsnoteret selskab, men altså, jeg har selvfølgelig købt den, fordi jeg troede på investeringer, og så må jeg også være ærlig at sige, som vi måske også kan tale lidt om, altså ting, som jeg synes er sjove. Jeg synes efterhånden, at jeg har fortjent at bruge noget tid på at investere i ting, jeg synes er sjove eller interessant, eller hvor jeg kan lære noget. Jeg er stor FCK-fan, det har helt sikkert hjulpet, men jeg synes jo også sammensætning af forskellige forretningsben i Parken er interessant. Du har et meget velfungerende land, ja, du har nogle veludlejede ejendomme, og du har selve Parken, og så har du selvfølgelig det her lidt volatil dyr, der hedder en fodboldklub, hvor det har været godt over på grund af Champions League-deltagelsen. Det skaber godt i kassen, men det er sådan en del af passion, og også fordi, at jeg holder meget af fodbold, og vil gerne lære noget mere om det. Det er faktisk nogle gange grunden til at investere i ting. Det er ikke nødvendigvis, fordi jeg forventer, at de giver et kæmpe afkast, men fordi at jeg synes, de er spændende at lære noget mere om. Og jeg har i hvert fald lært meget om fodbold de sidste 3 år. Det kunne vi lave et selvstændigt program om. Vi havde faktisk en analytiker inde, der kunne konkludere, at hvor stort set hele aktiemarkedet gik ned i første halvår, så var fodboldaktierne faktisk for første gang i lang tid positive i første halvår. Så det var jo en lille Ja, men der er jo generelt en god stemning omkring dansk fodbold og mange flere tilskuere, og det driver nogle flere sponsorer. Jeg synes også, kvaliteten er stigende. Der er flere og flere klubber, der kommer ud i Europa.
Europa tjener penge ind på tv-aftaler osv. Så jeg synes, stemningen omkring fodbold og oplevelsesøkonomi i det hele taget har været god. Nu må vi jo se, hvad der sker nu, hvis vi kommer ind i en dybere recession. Men altså, jeg så lige, at vi har ikke haft den eneste kamp i år med under 20.000 tilskuere, og gennemsnittet er vist 28 eller sådan noget, hvilket er helt uhørt i forhold til, hvor FCK lå for bare 4-5 år siden. Ja, men, og den anden investering, jeg lige vil ind på her i det her første afsnit, det er jo inden for krypto-blockchain, som jo også er noget, du har kastet dig ind i eller været interesseret i ud fra i en del år. Prøv lige at fortælle om Concordium, din investering der. Jamen altså, blockchain er for mig, og nu taler jeg generelt om teknologi, jeg synes, blockchain er vores tids internet. Mm. Og jeg, kan man sige, var heldig at opdage internettet tidligt i forbindelse med Saxo Bank. Det er gået meget godt, og så bliver man ved med at holde øje med, hvad kommer der af nye transformative teknologier. Ja. Jeg har faktisk ikke haft den følelse siden internettet, som jeg har om blockchain. Ja. Og det er sådan en bred følelse af, at det her, det kan forbedre rigtig, rigtig mange ting. Altså, det kan forbedre rigtig mange processer, databehandling, sikkerhed osv. osv. Og det kan også danne grundlag for helt nye forretninger, ligesom vi tænkte i midt-90'erne om internettet. Vi ved sgu ikke rigtigt, hvordan det kommer til at blive brugt, men vi kan bare se, at det kan gøre en masse ting meget smartere. Den følelse har jeg med blockchain, og derfor er min hovedinvestering i simpelthen vores egen blockchain, Concordium, fordi jeg synes, der er mange problemer med mange af de blockchains, der er derude, så dem har vi prøvet at løse. Men derudover er jeg så også med i en bred vifte af generelt blockchain-relaterede ting. Så for mig, hvis jeg var ung i dag, der er nok mange, der sidder og tænker, at det var ærgerligt, jeg ikke var med i starten af internettet og lavede Facebook og sådan noget. Ikke? Men det her, det er den her generations internet, efter min mening. Og der er mange muligheder. Der er også mange risici, og de fleste ting vil gå galt, ligesom det gjorde i det tidlige internet. Ja. Men der kommer også nogle store vindere ud af det. Ja, der er en modning i gang, og jeg har et andet interview i Investorugen, hvor jeg møder Jan Damsgaard, der er professor ude på CBS. Og han forklarer, det vil jeg anbefale jer at se derude, han forklarer ganske godt, fordi der er mange af os, men det her med blockchain, altså forstå den her platformsteknologi, hvorimod krypto som digital guld, er udskilt, og det er måske med rette visse steder, og i øjeblikket er det også i krise. Føler du nogle gange, at I bliver at man skærer alt over i en kamp, fordi alle ikke er inde i stoffet? Ja, altså, jeg er jo mest interesseret i blockchain og de applikationer, man kan lave omkring blockchain. Ja. Men krypto har jo ligesom taget rampelys, og det skyldes jo blandt andet, at der ikke sker alverden på de fleste blockchains derude, og så er det eneste, der sker, det er, at der er de her tokens. De tokens, eller coins, eller hvad man kalder dem, de er jo nødvendige for at få blockchain til at fungere, fordi man skal kunne incentivere folk til at deltage i sådan et netværk, men det er ligesom om, at man har sat vognen foran hesten, og det hele er kommet til at dreje sig om token, i stedet for hvad en blockchain kan. Og jeg er ret skeptisk over for meget, der foregår omkring kryptospace, og vi ser også lige på nuværende tidspunkt store problemer med en af de store aktører, FTX. Så det er ikke krypto per se, der interesserer mig, men muligheden i blockchain. Ja, og det er vel et budskab, som i hvert fald er noget af det, jeg har fået ud af, og vi også har fået ud af her i Investorugen, tror jeg, ved at sætte fokus på det, at det er meget mere blockchain som teknologi og platform, end det er den her krypto og coins. Hvis man skulle forklare det meget simpelt, og jeg vil gerne understrege over for seerne, at blockchain er faktisk ikke særlig svært at forstå. Men det kræver bare, at der er nogen, der forklarer det til en. Og der er Jan i øvrigt et udmærket bud. Jeg tror, vi er meget aligned i vores opfattelse af det her marked. Men sådan var det altså også i midt-90'erne. Der stod folk og sagde, det der internet, det er jo, jeg aner ikke, hvad der går ud på, og hvor er det underligt, og hvor er det nødt, og der er ingen, der bruger det. Så det er en meget parallel situation. Men man behøver faktisk heller ikke at forstå det, fordi hvis folk sidder og ser det her på en stream, jamen, så sidder de faktisk på internet. Det behøver ikke betyde, at de kan forklare detaljer, hvordan internettet fungerer. Og der tror jeg, vi når hen med blockchain også en dag. Men for mig at se, i sin allersimpleste forklaring, så er en blockchain jo bare en database, men det er en ekstremt sikker database, altså hvor dataet bliver bevaret og opbevaret meget, meget sikkert, kan man sige. Og hvilken virksomhed i dag opererer ikke med data? Og hvilken virksomhed, der opererer med data, vil ikke gerne have, at det data er bedre struktureret, mere sikkert osv. osv. Ja. Det er jo lidt som i gamle dage med internettet, hvor man sagde, hvilken virksomhed vil ikke gerne kunne skyde informationer ud til deres kunder nemmere osv. De eksakte vinder vil jeg ikke stå og gætte på. Det vi bygger et stykke infrastruktur. Ja. Det, hvis man skulle lave parallellen, så bygger vi internettet. Det er ikke os, der bygger Saxo Bank eller Amazon eller Google eller Facebook.
Det er andre, der skal det, men der skal være et stykke solid infrastruktur, og det er det, vi laver i Concordia. Og det var egentlig også en af grunden til, at vi var i kontakt forud for Investor, nemlig fordi vi ville holde et lille seminar om det her, om med blockchain og om krypto. Det håber jeg, at vi kan gøre i foråret 23 en gang. Ja, hvis vi lige skal se på 23, nu har du selv, du var mindre bearish måske end markedet, men hvis vi står her om et år i Investor 23, hvor tror du vi er henne? Hvad kan vi se i krystalkuglen? Jeg har været i den her branche så mange år, at jeg ikke har meget respekt for krystalkugler. Jeg har set dyre analytikere i en investeringsbank, men der modsatte er dyre analytikere i en anden investeringsbank. Så det tror jeg, det skal man bare opfatte som gæt. Typisk ukvalificeret gæt. Så hvis folk fortæller dig, at de ved, hvor markedet er om 12 måneder, så lad for guds skyld være med at lytte til det. Det vil jeg også sige. Det vil overraske mig, hvis du... Hvis jeg skal give et bud, så tror jeg egentlig ikke, det er så forfærdeligt forskelligt. Jeg tror ikke, det bliver forfærdeligt meget værre. Men jeg tror heller ikke, vi får et kæmpe nyt bullmarked. Det vil være for tidligt. Så økonomien er inde i en omstillingsperiode, og vi er et lidt længere forløb, hvor vi skal berede os på, at tingene er mere nervøse. Altså, jeg tror, økonomien bliver værre, og jeg tror, ejendomsmarkedet kunne godt blive værre, for eksempel. Men igen, du ligger lidt foran med de finansielle markeder i forhold til den rigtige økonomi, eller den underliggende økonomi. Så mit bedste bud ville faktisk være, at vi nok ikke ligger så fantastisk forskelligt herfra, og måske en lille smule højere. Men lad det være udgangen på det her første interview, og så kan vi jo i virkeligheden med god grund så kaste os over det næste her lige om lidt, men passionen og de andre typer af investeringer, som vi så måske også kan bruge tid på, imens vi venter på, at markedet skal gå lidt mere opad. Så Lars Seier, tak fordi du kiggede forbi her, og til jer derude, følg med. Vi kommer tilbage med et nyt interview om den passionerede investor, så på gensyn.